Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen nogle games, og jeg har fået fat i denne her. Den har jeg været på udkig efter noget tid. Nu har jeg den endelig, og jeg blev skammet undervejs. Men det fortæller lidt om den her video også. Jeg blev lige skammet lidt, men det er et godt, trods alt. Jeg spiller lidt med Nufi og Saki, så det får jeg nogle clips af her. Men inden I får de clips, kode kønne ind i itemshoppen. Og hvis I ikke har stemt på ham her, så fejler I et eller andet. Jeg ved godt, når jeg har set det her, så vinder han 100 sådan ting, så det er fuldstændig meget. Men skuffer mig, hvis jeg ikke stemmer på ham der. Gør det for Nufi. He would be very happy. Nå, lad os komme til videoen. Og jeg har stemt på busken, Nufi. Bare rolig. Ja, ja. Det gør. Så vi gør du ikke også det? Du sagde, du stemte på busken. Så vi stemte på busken. Ja, ja. Ah, nej, det er godt. Hvad siger jeg? Hvad har du stemt på før? Busken. Nå. Jeg troede lige, du var en forræder. Nej. Op to the top. Og så kan jeg ikke mere af den High School Musical sang. Det tror jeg også var bedst. Ja, det tror jeg også. Hvis jeg havde en ven i folkeskolen. Han troede, du var her sej, så lige pludselig så sådan en dag, så kommer han. Drenge, min storebror kan skaffe alle High School Musical sangene. Wow. Det fortrød han hurtigt, han havde sagt. Det var sket. Drengens navn, Luffy Boy Game. Det kunne det godt have været. Sagde man sgu ikke så meget i det der Harry High School Musical. Nej, det forstod jeg også godt. Der var lidt for meget sang på min smag. Der er minis. Var du så typen, der downloadede fodbold baggrunden til din mobil? Nej. Ja, det var mig. Nå, det er ikke. Ja, det kommer an på, hvordan. Det var mig. Altså, ikke billedet af spillere, det havde jeg ikke, men jeg havde sådan, bare sådan et logo. Okay. Ja. For det var det heller ikke i mit, så jeg fik en ekstra regning på 200 kroner, ved at sidde og downloade billeder af Cristiano Ronaldo. Fanboy. Nej, Saki. Du prøvede lige, hva'? Nej, så close. Oh yes! Nej! Hvem der skyder mig ned nu? Det var det, jeg. Det var fedt, hvis du var landet op i træet. Det var dig. Hvor er det igen? Var det ikke dig? Var det ikke jer? Det var ikke mig. Nej. Jeg over nord. Okay. Han er op 70. Hvid. Du kan lige stille og roligt med den der. Der er en, der er nu, du skal have fået ja, og du er dig. Jeg ramte begge to med en harpoon. Ah! Jeg sidder lige en. Ej, de fandt mig i busken. Fuck! Og det er faktisk et rigtig godt sted, det der. Der skal vi hen. Smad hække. Det er mærkeligt. Ej, det er en mærkelig achievement. Hvor mange skal man smadre? 500. Det fik jeg i går. Holly. Ja. Kønne fik den uden at have gået efter den. Jeg er ikke klar over det achievement. Jeg ved ikke, så har jeg sgu smadret 500 buske. Jeg ved ikke, om det skal være Holly, men det hedder Holly Hedges. Så jeg går ud fra, om det er måske bare alle hække generelt. Jeg har lige fået en achievement. Bushwhacker. Destroy 500 Holly Hedges. Super. Du er en bushwhacker. Har jeg virkelig smadret 500 af dem? Det er sygt. Tror du ikke bare, du har gjort 500 damage? Nej, smadret 500. Hvor meget er du landet her? Nu er jeg bare gået i gang med at smadre buske. Jeg skal da have det achievement der. Altså dengang, at der var første gang, der var det der boosted XP der. Der virkede det meget godt at bruge i Team Rumble, og så bare gøre sådan at tagge folk. Uden at få killsene, bare lige tagge dem, som jeg havde for assist. Og der jeg tror faktisk, jeg landede her en del. Og smadrede hæk. Åbenbart. Jeg tænkte, det var godt at have en match i Team Rumble. I don't know. Jeg troede, at det var en fejl, og det bare sådan var slag på den. Men det er åbenbart. Ja. Så du smadrede dem helt? Ja. Ja. Det bliver jo bare lige two-shot allesammen. Det er sådan bare for at gå og skaffe mats. Ja, det er det 100%. Bare for at få lidt mats, så. Kønne, du er en weirdo. Det ved jeg da godt. Hvordan fanden har du smadret 500 af det? Ja, det ved jeg sgu da ikke. Når jeg lander her, så går jeg bare lige... Fucking Team Rumble kriger. Yes. Er simpelthen åbnet for Holly. Holly er ikke så bushy mere. Nej. Okay. Er han dobbeltdinget? Enoct. Der får jeg lige en emoticon. Den er jeg bare glad for. Hot drop. Wait for the list.
Jeg fik en der over. Ja, han er ramt på. Ja, okay. Ja, han er skørt. Han er nice. Hvordan blev... Åh, det er overfra. Okay, lige din solen. Prøv til der tre hold her. Ja, det var why you do this? Why are you do this to me? Jeg kom igennem det her. Jeg død. Luffy er dead. Ej, Luffy. Jo. Han er rimelig dead. Jo. Jeg troede du sgu ikke meget på ham. Nej. Hvad sker der? Jeg har bandits også til holdet. Ja, jeg vidste ikke, du var så tæt på jo. Lige før der var du sgu da helt langt væk. Men jeg løber jo tættere på. Ingen trust til, at du skulle med tilbage i det spil. Jeg tager hans kort med alligevel. Ej, det er bare dumt at gå ud til damage for det jo. Nej. Fordi den anden, den er også... Kan jeg ikke nå den der? Den blå kist? Hvor er den hen? Den sidder her og gemmer sig. Snakker nu. Skal I ikke lov til at loot nogle af alle den fight, der vi skulle riste dig? Der er en, der bør nok. Wow. Kan jeg droppe lidt mass ned til dig her måske? Den elv står op. I syd eller vest? Sydvest. Okay. Kom lige til at tænke på, Stakke. Jeg tror du kunne have... Jeg tror faktisk godt, du kunne have... Nej, jeg tror, jeg fik ham op. Han er nok en der. Yep. Og der er bloppen der. Jamen, den anden står spammer mig nu. I er begge to døde heroppe. Jeg synes, jeg kan få deres mat. Yes. Nej, men jeg har en snipper. Det har jeg jo egentlig også. Hvis du har en harpun, må du gerne harpun dem. Ja, selvom de har en herude måske. Tror ikke, de havde. Er der en harpun der, jeg ikke kan se? Nej. Dør trækket. Det kan jeg sgu ikke finde ud af. Han er stadig. Er der ham 30 hvid igen? Han stod i stormen. Eller fall damage. Min ven. Ej, det må være stormen. Det var stormen. Det var stormen. Ja, okay. Han blev i stormen. Åh, nej. Ej, det er selvfølgelig. Hvor skal vi ind? Vi skal ned og smadre hække. Det der hegn der er bygget op som en hus. Nej, det er fint. Ingen er sådan smiley. Kønne, nu er du negativ igen. En smiley? Hvordan er... Er du sød, eller hvad man siger, den ligger? Hvordan fanden er det negativt? Wow. Okay, nu bliver jeg bare hatet på, Møller. Når du siger, at emotes ikke kan være negativ. Det kan de, men det er jo en glad smiley. Jeg er død. Nice. Okay. Det der kommer jeg lige og baiter ham. Godt gjort, mate. Mange tak. Oh my god, man. Så siger du bare sådan... Kan I smadre nogle hække, eller hvad? Ja. Ikke når du smadrer dem alle sammen. Det er også toxic, den der kønne. Jeg skal jo lige have nogle mats. Det er toxic, at du begynder at have træet eller sådan noget. Så smadrer jeg da bare nogle træer. Oh my god. Tror du, det føles? Jeg synes, det jeg har en fornemmelse omkring det. Ja, det er nok dårligt. Ja, det er faktisk ret dårligt. Ja. Så er det sådan, at kønne, han kan se det nu, Fie. Skal vi græde sammen? Jeg sætter mig til at græde her. Kønne, nu skal du ikke være... Det græde, det er negativt. Nu skal du lade være med det. Jeg skal leve med nogle følelser. Find smilet frem. Okay, er der en smile emote? Der er den bedst... Den der smile blinke. Der er også best mates, den er vel også glad. Nej, Kønne, fordi vi er ikke best mates. Fat det nu. Vi er ikke engang mates, altså, Kønne. Oh my god. Men så står jeg her og venter på, at du kommer og high-fiver mig. Kønne, det er negativt, for du ved jo, jeg lader dig hænge. Så er det godt, jeg har lidt bandage til at overleve zonen. Ui. Den skyder igennem. X. Er det sådan et landingsspot, du bare har været i hele tiden, og så bare farmet hække hver gang? Fordi... Det er fordi, jeg godt kan lide at smadre, fordi det er sådan... Jeg føler satisfying at smadre dem sådan. Fordi det er to hits, og så er der så mange af dem. Det kunne jeg godt lide. Og så har jeg gjort det mange gange, uden jeg tænker over det. Det kunne jeg godt lide. Ja, du kan godt lide at gå og smadre bu- Tænk dig one hit nu, Fie. Weekend på. Ja, ja. Kønne, står du stadig bare deroppe? Oh my god. Kan lige hans bluff nu. Han er ikke stående der resten af gamet. Jeg står bare og ryster på hovedet af ham. Så ser jeg lidt fushball imens. Det er super. Tak! Det er fordi, det ved han godt, der er en pistol i den der. Og hellere have den mascaren i. Præcis. Kønne har fattet det. Kønne, ja. Det er endelig noget positivitet. Jeps. Du kan nu være min mate igen. Jeg synes, det er ret negativt, at han indtager, hvad der er i droppet. Hvad er det negativt? Det er positivt, at han kan finde ud af, hvad det er. Ja. Der er jeg lige brugt mit hacks. Fedt, han var hacker i spillet. Ja. Det synes jeg er mega positivt. Not. Ja, det er det faktisk. Ej, det var sådan en lille exploit, jeg kan. Det... Der er en eller anden dude her. Okay. Jeg har prøvet... Det er synd for lille Timmy, at du bare har stjålet hans skinsamling. Det synes jeg er fedt, kønne. Ja, jeg skulle have den der pickaxe i dag. Den der merriment-tingling der.
Og så blev jeg scammet for $5. Og så scammeren der, han fik det så dårligt over, at han har scammet mig, at han gav mig pengene igen. Og valgte at subscribe til min YouTube-kanal. Så han er fra Frankrig. Så... Så du har scammet en scammer? Nej. Han scammede mig, og så fik jeg pengene tilbage. Du har scammet en scammer. Hvordan har jeg scammet en scammer? Til din kanal. Nå, ja. Det er jo gratis. Din kanal er en scam. Ja, det er det faktisk. Det er et kæmpe scam. Fucking scam artist, Kønne Gaming. Jo. Det er kender typen. Kønne Gams. Gams. Fastfold, hvad er der? Jagter folk med pickaxe. Han har fået både en pistol og en sniper. Han jagter mig, når han har våben. Og så fulgte han at fisk mig. Kan du... Wow, tavlig. Jeg har ikke noget våben, din fucking spasser. Undskyld. Hey. Du fik den der i sidste ende, når den pickaxe der. Ja, så fandt jeg en, der ikke skamede. Hvem må du give? $10. Wow. Not bad. Ej, det kunne have været. Nå, okay. Det var okay, han harpoonede mig. Fuck. Hvad satan der? Harpoonede mig, tage ham tilbage. Jeg prøvede, jeg havde ikke nogen match at bygge med. Han er død. Jeg harpoonede ham. Godt lavet. Sitsen on gehetsen. Ej, dang it. Tak i! Why you do this? Hvad så? Jeg vil nok... Jeg har brugt harpooner på min trappen igen. Why you bully me? Why are you bullying me? We are just having a little bit of fun, yes. Det er tageligt, der redder dig nu, for det skal du huske på. Altså, jeg synes tit, du har fået Nufi i en trap. Husk på, hvem dine rigtige venner er, Nufi. Ja. I den her situation. Wow! I den her situation. Ja, men lige med forhåret. Sådan er det jo. Kan man ikke fiske item, eller sådan få items hen til en med den her harpoon? Ui! Nej, så close. Det kunne han. Ja, jeg vil lige være i jøgnen for dig. Ja. Han har harpoonet. Det er jeg. Ja, det får du harpoonet med. Det er rigtig godt tidspunkt at harpoonet på det der. Oh, okay, den skulle jeg lige vente på, den harpoon, den kom ind igen. Det er lidt uheldigt. Jeg skulle måske bare bruge min shotgun. Nok mange, men Men der er kun to, der kommer ud. Og det er rigtigt. Og på de to er. Bjørn og Johan. Eller os. En af de to. Yes. Det er rigtig mange. Ja, men jeg lander på Bjørn og skal pikke af. Okay, hvad finder jeg Johan? Den lille svin. Hvor er ham for det røde? Sådan, vi buskbrødre. Yeet! Hvor er ham derhen? Jeg kan ikke se ham. En af det blå, der ramte hvid. Ja, vi pusher to her. Ja, her du. På gang 1-7. 3x1. Jeg har skadet 4x21 der. Jamen legit. Ja, det er, den er ikke altså, god. Ej, det er ikke konsistent at holde. Altså, spil. Kunne jeg få et våben eventuelt? Det gjorde ham der. Super. Det er bare skægt. Jamen, han fik et våben om det. Ikke en opstående lige nu. Men han er død. Han er nok ham her. Åh, han går lige lidt igennem min... Fikker jeg igennem min splår. Jeg hedder at se det. Han har skjoldet ham her også. Jeg prøver måske at nåstå ham. Det var ikke meningen. Han er lige. He dead. Jeg sad derinde. Åh, fuck, han er... Åh! Oh, okay, ham havde slet ikke hørt. Han vil bare gerne... Men vi er live. Ja. Yeah. Det er vi. Oj. Kommer de clean over? Ja, han har 0 kills, og så var han ringet eller andet. Så kommer der et hold mere i en båd. Se dem der. Det sker bare ingenting, eller hvad? Hvad sker der? Han har en sniper. Ja, han har nemlig en sniper. Man kan bare se den der båd. 1-1-1-1-1-1-1. Hvad laver de? Jeg får en sniper. Godt. Jeg er nået, jeg er nået skudt på ham, ikke? Det er lidt noget lort. Så hvis jeg kan få et våben. Jeg er nået skudt på en anden dog. Jeg nåede skubbet 2. Sådan. Men den sidste her, han har en spil eller andet. Ja. Skal du gå med i det åbne? Ej, hvordan rammer det der ikke?
Jeg kan bare se en masse blomster på en væg. Det er sgu pretty. Ja. Og så er det Titanic, okay. Det var det Country Rose i stedet for. Jeg skulle lave en anden sådan hold me. Ja, sådan en melodi. Altså ikke Titanic, men sådan der mindede lidt om. Ja, det er sådan det. Sådan der. Hvad er der en, hvor det han sådan holder fremad eller sådan noget? Det tror jeg ikke. Prøv lige at komme med en flanke. Jeg får lige kaste nogle næste. Det rammer ikke rigtig godt de næste. Ja. Wait, det er over. Wait, det bliver for mig. Ja, det er lidt vildt. Han er ikke fået ham op endnu. Jeg vil skudte nogle andre. Jeg vil laser ud fra høet af. Af marken, hørne. For der er en god ting. Thank you. Nå, nej, jeg har ikke at starte. Jeg ved ikke, hvor han er. Ja, det ved jeg ikke. Okay, hun rammer det der ikke. Dommer. Jeg prøver måske lidt meget. Jeg ramte den 1,75. Han har meget low. Jeg rammer 2 gange med en harpun. Det er et andet hold også. Jeg håber virkelig, at han havde 200 HP, for ellers så føler jeg mig skammet. Fordi mit andet skud skadede 74. Ej. Aha. Aha. Ui. Så smart. Okay. Bloom. Vi siger mange tak. Jeg vil meget gerne bruge den båd der nu. Altså, hvorfor kan jeg heller ikke ramme dem, altså? Ja, det... hvad sker der for den båd der? Det er ham på den båd der. Det skulle da være den bedste panserskjold, jeg nogensinde set i mit liv, altså. Jeg tror også, jeg troede, at min kvinde der... Og du nakkede dem begge to i stormen. So smart. Ah, du kommer ind. Nå. Okay. Hvad er det for et tidspunkt, båden går i stykker på? Ah, det er måske også en lidt jinx af mig, det der. Ah, der synes jeg, du kalder den lidt for tidligt. Kalkuleret. Nok det nemmeste, jeg nogensinde har gjort. 2 HP. 120 mats. Og en drøm. Og boys deroppe. Det er ikke mig, du skal bare gå efter at farme en masse mats. Har du en chance mod de hest? Det er en trap. Oh. Drenge. Buddies. Mates nu. Hvis de bare vidste, hvad du havde været igen. De kender slet ikke min rejse, min historie, min fight. Og det er noget af en historie, faktisk. Lige det tænder de der. Jeg vil gerne ned til den busk. Ja, jeg kan ofte. Ja. Ja. Det synes jeg er lækkert, det der. Det her er du ikke match til. Au. Oj, okay. Absolutely clutched, mate. Ui, her og Sagis historie, den ender lykkeligt. Nå, jeg er fucking rejse. At rejse er at leve. Som H.C. Andersen engang sagde. Ja. Der er de mand. Stor næse. Ja, også lidt. Ja, og en flot hat. Sådan. 5, 4, nej, det... oh, shit. 3, 2, 1. So slow, Knut. Oh my god, det er lige med i Rocket League. Oh, mate. Du elsker at se det. Nu bliver Nufi glad. Nu bliver han en rigtig glad dreng. Very nice. Han tager rundt med en pæl her. Okay, han skulle lige HS mig. Cooler Aqua Shidon. Do. Ah, det er nok ikke ham. Det var skidt. Men han var i level 175. Det er ham konfirmt. Men det er ham. Shinken døde også lige. What? Get fucked. Jeg har en rundlanding. Jeg lander lige her. Okay. Der kommer jeg simpelthen ikke ind i byen. Det kan jeg lige konstatere. Alrighty. Og fuck, han var der. Han har masser af liv kommet her. Oh, han har ikke spottet, at du er inde på ham. Det er også spændende. Jeg har stadig givet op for mig. Jeg er en fucking ninja. Det er simpelthen som det er. Ej, den er mega nice. Oh, han er 100, han er på det her, ja. Han skyder, tænker jeg.
Prøv at nåskubbe mig. Jeg kan godt lide det. Han er low. 1 HP. Rammer ham 22, og så rammer jeg ham 77. Han er nok en over nord. Sådan. Poxy, en skoldtrupper. Proxy. Det er derfor, man altid skal huske at sætte en væg bag sig. Og gå med hjelm. Også det. Husk cykelhjelm, når du bellfighter. I samme måde bare lige eller så kigger jeg bare nettet. Okay, jeg ved godt, det er ud af solen, men jeg har svært ved lige at gå ind og kigge. Men rent faktisk rammer med den der båd, så er det faktisk ikke en dårlig strategi. Han får bare til at waste the mats. Ja, yeah, true. Båden på bjerget, bjerget. Det er retail, retail. Men jeg tror ikke rigtig, man kan snipe ham, fordi han sidder sådan... Båden ligger langt op på bjerget. Han bevæger sig lidt i båden, så han er her svær at snipe. Og så der var langt op. Det skal vi næsten på en dag bare sidde på bjerget. Med fire både. Hvad? Det skulle jeg ikke. Jeg har et HP. Bare prøv at se, om du kan få dem til at bruge lidt mere til den her bil. Ja, det er også det, tænker jeg. Det er min eneste HP for. Okay, jeg er for mig. Jeg får to mand dernede, de tager bare med næse af gear. Skal dem væk. Det er bare ham og ham fedt, men han er begyndt i sig selv. Nej, de er begge hold af derovre. Harpoon! Kom her, mate. En mod en. Ding. Han er sikkert bare healing for days. Jeg troede lige, der var noget forlæmmes, men det var der ikke. Skud tilbage. Og en drøm. Han er meget gerne opsætter. Shit, det kommer han også. Det var lige galt det der. 23, det er chevy. Nice! Puh, det er sgu noget af en farlig boost, det der.